Velkommen til Jeg-skabe med Merit, Pernilla og Access Consciousness værktøjer til lethed i livet. Det var det, vi skulle have snakket om i dag, ikke også? Vi skal jo om Access mantraet All of life comes to me with ease, joy and glory, som vi har brugt rigtig meget. Jeg har brugt rigtig meget. Og som Access anbefaler at bruge igen og igen og igen. Det er faktisk for hele Global Love Foundation startet fra det, når de startede at snakke af, at mere erfaren du bliver med energi og bevidsthed og alt det, mere de der helt basis værktøj begynder at spille en kæmpe stor rolle, fordi lige pludselig det kommer meget dybt ind i dig. Fordi det bevidste, det er meget nemt, ikke også? Det er meget nemt, og det er altid her. Og jeg kan huske, at da jeg i barsmanualen fik det fortalt første gang med det her All of life comes to me with ease, joy and glory. Og jeg sådan, der står sådan, sig det 10 gange om morgenen og 10 gange om aftenen. Og på et eller andet tidspunkt på vejen, så startede jeg med at sige det 10 gange om morgenen og 10 gange om aftenen. Og det, som du så også siger, det er det der med, at jo større bevidsthed på, hvad det er, der står, så som all of life comes to me with ease and joy and glory. Ja. Og det der med, at hele den her verden, som vi lever i, jo ikke ligesom, hvad kan man sige, ære letheden, ease, letheden. Så hvor ofte, og i hvert fald inden at jeg mødte Access, troede på, at det skulle være hårdt, og jeg skulle lide, og det var svært. Ja. Men det er jo den der virkelighedens rigtige, og hver eneste land, det er opgave, realitetens opgave, fordi så er du det er nemt at kontrollere dig. Hvis jeg installerer til dig en frygt og hårdhed og alt det, så du hører efter, ikke også? Men hvis du er rigtig glad, rigtig ligesom inde i dig selv, så du altid jo vælger at gøre det, hvad er bedst til dig. Ikke også? Du vælger for dig. Og have det lidt. Ja, nemlig. Og let det er ikke det, at jeg silder hele dag på lænestol og griner, ikke? På nogle gange. Men det kan godt være også. At letheden, at tro på letheden, eller at ville have lethed i sit liv, eller at ville kigge på ting med lethed. Mm-hmm. Nu har du sådan et smukt billede bag ved dig, men det der også med, jeg ser sådan nogle gange det her med, at hvis stormen er omkring en i livet, og så man enten får kigget på mig med, at det er hårdt for mig, eller at det er svært, eller noget andet, eller sådan stå med alt det, der nu er, og så ligesom begynde at kigge på det, ikke fordi, at det er nødvendigvis, at man siger med lethed med det samme, men at stå i det, og ligesom begynde at sige, all of life comes to me with ease, joy and glory, som ligesom ændrer i mig med de her ord, hvordan jeg kigger på tingene. Det er sådan, som jeg får mere og mere, når jeg både siger det, eller er de ord efterhånden. Men også hvad er det, der er meget let til dig, for eksempel? Hvad er let til dig? Hvad tænker du på? Sådan, bare sådan nogle det? Så du har lagt mærke til, at du... Fra før? Ved du hvad? Jamen, jeg kommer derfra, at for det første, alting var problematisk. Og jeg kiggede med synet, at ting var problemer. Og jeg fandt problemer derude. Så det var hårdt, og så havde jeg mennesker omkring mig, som jeg så kunne fortælle
om hvor hårdt det var, og hvor synd det var for mig. Og det er ikke fordi, at jeg gør på nogen som helst måde nedgør i nogen andre i det, men det jeg har oplevet, og det har jo så også, for eksempel når man får bars, at du får den her session eller behandling, eller hvad man skal kalde den, som er så let, så blid, og sådan, at det kan skabe sådan en forandring. Sådan ser jeg også på det her all of life comes to me with ease, at selvom det hele er derude, så hvis jeg kan sådan, i stedet for at gå til problemer, eller til vrede, eller til hvad skal man sige, skamfuldhed, eller hvad jeg nu går i, perfekt, alt muligt, hvad jeg går i, at jeg så kan begynde at ligesom, det er ligesom at få en samling for mig, ved at sige, all of life comes to me with ease. Ja. Joy. Men det er jo også, hvad man siger, at det du creater din realitet, ikke også? Du creater din liv. Alt, hvad er inde i dit liv. Og også de der problemer og mennesker, som snakker om problemer og sådan, det er jo det, hvad du ser og hvad du creater. Fordi den samme menneske, altså en anden menneske, som står ved siden af dig, kan, altså det er ikke relevant til den menneske, som ikke søger for problemer, ikke også? Overhovedet ikke. Så, eller at du behøver ikke søge, men den der, at hvis du har en energi, at altså alt skal være svært og problematisk, ikke også? Så du tiltrækker det dig Og jeg selv. troede på, at livet var Jo, hårdt. men det er jo den der, altså det er hvad du tror, det du får, og så du har det meget let, fordi du er jo en helt, du redder verden, ikke også? Fordi du løser alle problemer, og du er det bedste menneske, fordi du konstant løser de andres problemer. Men hvad det sker med dig, så det er det spørgsmål, ikke også? Hvor let og jeg er det kendte til ikke til dig? andet. Altså, jeg kendte ikke til andet. Men det er det, som jeg har ved at starte med at begynde at sige det, og være det, og have skrevet det ned alle mulige steder. Altså, teksten stod i bilen, eller den stod på spejlet, eller hvad hedder det, og begynde at, fordi det er det, der er så weird i Access med de der værktøjer nogle gange, det er sådan, altså de kan forandre, hvis man bruger dem, de her værktøjer. Og det er meget interessant, fordi altså, mange, altså, jeg kan kigge for eksempel på, til mig er det meget stor let at altså, lege med det tal, eller lave nogle ark, eller regne ud nogle ting, eller ligesom gå rigtig ind og ligesom create nogle strategi til nu, eller hvad skal det nu være, eller hvordan skal den, og det er meget let til mig, ikke også? Og jeg nyder det, og jeg kan ligesom helt gemme mig selv inde i de der ting. Og hvis man begynder ligesom finde ud de der ting, hvad er så let til dig, at du næsten kan ikke se, at du laver noget. Eller at du næsten ikke lægger den værdi på det. Og så jeg tror, at det til alle er det sådan. Jeg rigtig tror, at det er sådan, det er. Alle har det let til med det, så det er ikke nogen værdi eller noget, ikke også? Men nu kan jeg begynde ligesom spørge og have den der fornemmelse, det kan jeg måske godt ligesom lave noget med, fordi det er så let og dejligt til mig. Jeg kan måske lave en business ud af det, fordi det er så let til mig, og ikke til nogle andre. Ikke? Det er meget interessant at begynde at se det. 5 år siden, jeg kunne absolut ikke se det. Ikke? Og lige meget, at jeg sagt det, all of life comes to me with ease and joy and glory. Jeg kunne godt se kun det der, hvad er det besværligt, og hvad er det, og hvad skal laves konstant om, ikke også? Og ikke acceptere denne realitet, og se tingene lige præcis, hvordan de er lige nu her. Og se på tingene med lethed. Jo. Men hvis du ikke konstant prøver at finde ud nogle i fortiden, hvordan reagerer på situationer, som er lige nu her, så det er meget større lethed, ikke også? Fordi du behøver ikke, at du er en menneske, situationen er en, du behøver ikke finde
nogle mønstre, men det gør mig jo meget automatisk nogle gange, ikke også? Jeg har, jeg bruger også All of Life Comes to Me with Ease, Joy and Glory, hvis der begynder at danne sig kø på motorvejen. Så bliver jeg det også. Så sidder jeg og messer. Der er jo ikke nogen, der kan se, hvad man laver. Så All of Life Comes to Me with Ease, Joy and Glory. Og så bliver jeg ved. Og oplever også, og så kan folk sige, jamen du vidste ikke, hvad der er, bla bla, eller skal vi sige, og oplever, at de her køer på motorvejen ændrer sig til noget lidt. Jeg bruger det, når jeg tænder brændeovn. Jeg bruger den der, når jeg skal lave nogle af udenfor, ikke også? Men altså, nogle gange, jeg kan godt gå ind i den der, gør jeg det med det ligesom, hvad hedder det nu på dansk, når jeg gør nogle, at få en resultat, ikke også? For, altså, men hvis jeg mærker det, så jeg kan godt klare den der også, at okay, jeg vil bare rigtig space mig, så ændre den der startpunkt, hvor jeg laver nogle for at få en resultat, ikke også? Og så sige det igen, og så jeg kan se, hvordan det faktisk, det energi er ændret, fordi det er meget sådan nogle, når du laver det fra den der ønske at få røllebil i morgen foran min dør, eller sådan nogle, at jeg vil gerne have, at nu starter ilden ind i brændeovnen. Jeg har også brugt den, i situationer, hvor der har sådan, været noget, som har virket uoverskueligt. Sådan, det kan også sådan en eller anden uoverskuelighed på et eller andet. Så, og der er jo i Access, er der, hvad er det, de siger, 8.000 værktøjer. Det er lige meget. Der er i hvert fald mange. Rigtig mange. Og det kan også sådan at gribe det her værktøj, All of Life Comes to Me with Ease, Joy and Glory. Fordi jeg også, som du siger, at det er også, der skaber vores virkelighed. Så hvis jeg ligesom oplever lidt fastlåshed i noget, så når jeg begynder at ændre på energien, er det også muligt, at tingene kan forandre sig. Så der kan jeg også bruge det. Men det er meget forskelligt, hvordan man kan ændre også den der energi. Så den der, hvad hedder det, at sige de der mantraer, også ligesom det er også. Det er jo også det, at det er meget svært at tænke på nogle andet, hvis du begynder at sige nogle med din hjerne, ikke også? Det er jo også en form af tømme tanke, som eller den der programme, du har inde i hjernet, som søger, hvordan du skal lave nu. Men så du tømme den der, og giver en anden space, hvad det kan ske, fordi du har sagt det. Og energi, Ja, energi ændrer det, fordi du har ikke den der nu er jeg stoppet, fordi jeg kan ikke, og jeg vil ikke, hvad skal jeg gøre? Altså, og det der er, det er sådan lidt, og det er bare, altså ligesom, fordi for mig var det her nyt, da jeg stødte på det. Jeg har ikke været sådan en, der gik og lavede, gjorde sådan nogle ting. Så det her også været sket, mens der ikke var nogen, der så det eller noget. Og jeg har også valgt ofte ikke at sige det højt. Det er ikke nødvendigvis, at jeg går og siger det højt. Jeg siger det i mig selv hele tiden, når det er. Det er ikke fordi, jeg hele tiden, men jeg griber ret ofte til, fordi det er blevet sådan almindeligt nu at gøre det. Så det kan være på alle mulige måder, at lidt, der er det her, okay, hvad er ellers muligt, eller, okay, All of Life Comes to Me. Ja, men det spørgsmål gør mig også meget tit, ikke også? Og også på nogle gange, jeg kan jo godt føle, at det
er svært at ændre energi, ikke også, bla bla bla. Så du skal måske, jeg vil ikke lave nogle squats, eller altså Ja, lave nogle helt andet, ikke også, at du ligesom kommer tilbage til den, at du husker at sige det, ikke også. ja, Men det er også meget interessant at se, at hvor kommer det nogle gange til mig, er det rigtigt, at jeg går først lave nogle rigtige rystelser, eller nogle helt andet med kroppen, og så kommer, all of life comes to me with ease and joy and glory, ikke også? Så altså, ja, lige nu, det kommer lidt hurtigere, at tappe ind i lethed, men før har det været, ja, altså, bare gå en tur, eller ja, så og det er, kan du lige huske det. altså, og det, der jeg sådan ser, altså også det der med virkelig sådan nogle gange, er sådan, all of life comes to me with ease, altså virkelig været ease, altså, og fordi, hvad er det, jeg tror på? Tror jeg på letheden og glæden og herligheden, som jeg siger på dansk? Eller tror jeg på, at det skal være hårdt og lidende og sådan, og lige så vel som før det er det med at skabe, så skaber jeg også crap. Okay, men er det det, jeg sådan tror egentlig på, sådan dybt ind? Og det er sådan en, lev dit liv, Pernille, og så går jeg ind i nogle gange, og så, så er den meget, meget, meget Men ofte. jeg kan jo godt se, at det er rigtig tit sker den der sådan, når der er mange mennesker, og der sker nogle ting omkring mig, ikke også? Og det er jo nogle andre værktøjer, vi har inde i Access, så, hvor det er, at hvem tilhører det, og forklaring det, hvor vidne vi er også om andres energier og andres. Men altså, jeg kan ikke sige, at jeg vil præcis, hvad Pernilla tænker nu, ikke også? Det kan jeg ikke. Men jeg kan godt modtage meget tit energier, ikke også? Når det er, hvis du går ind i en rum, eller en værelse, eller en sal, og du genkender energien, hvad det er derinde, ikke også? Det er jo, altså, hvis nu er sur, ikke også? Hvis du går ind i et rum, og nu er sur, du vil det lige præcis, ikke også? Hvad det, at nogen er sur. Så det er sådan nogle ting, som man begynder at mærke, ikke også? Hvad Og så er det? oplever jeg nemlig også all of life comes, fordi et er, at, som jeg før ville være, så vil jeg suge alle de andres energi til, hvor jeg ligesom også med all of life comes to me with this joy and glory, så være min energi, selvom andre vælger at være noget andet. Så kan jeg simpelthen, det kan være i mit space, så jeg ikke sådan har fokus på, om de andre vælger noget andet. Fordi før ville jeg have Suget derinde. suget Jo, alt. altså, Ja. det er jo mange ting, ikke? Altså nu, jeg skal rille dem, og så de skal have det godt, og bla bla bla, løse deres problemer, og bla bla. Ja. Men det eksisterer, det eksisterer nogle gange. Ja, men man møder jo det helt andet sted med det. For, altså, du kan ændre energi med et spørgsmål, ikke? Altså, du kan ikke ændre energi, hvis du er enig, eller hvis du kæmper mod. Nej. Og ellers men jeg kan se, at jeg bruger all of life også for at være min energi til ikke at tappe ind i det hele. Ikke fordi jeg ikke fanger det, men for ikke at blive suget, så kan jeg også all of life. Ja, men i starten, når jeg var også den der værktøj, eller sådan at du er ligesom en rock in the stream, ikke også? Ja. At til mig, det var nemmere at forestille mig rigtigt, at det er vand omkring mig, og jeg er rigtig den der sten, eller en rock, eller hvad hedder det, og så det vand bare går, altså jeg vil, at det er vand, ikke også? Og det går forbi, men jeg behøver ikke stoppe det. Nej, det kan være der.
Det er Ja, det. ja, ja. Det er sådan, At, det er. altså, det mener, at jeg behøver ikke at tage det ind i Nej, mig, og nej. stoppe det ind i mig. Det kan bare, Ja, rende ja, forbi, ja, ja. Det er det, ja. Ja, ja. jeg bruger så all of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me with ease, joy and glory. Ja. Ja. 10 gange Ja. om morgenen. Og men jeg vil sige, at det der is, ikke også? Altså, joy kommer jo med den der is. Og glory, jeg tror, det er allerede en anden niveau, ikke? Ease, ja, og så joy. Altså, med ease og joy kommer også glory. Og det der med joy, så hvor meget mere glæde, lethed, kan have det, fordi når jeg er sådan glæde med alting, altså både når man, altså hvad der er hurtigt, hvis jeg lader andres, energi påvirke mig, så er jeg ikke min egen glæde. Og derfor er den også rigtig vigtig for mig at være være mig i det hele, fordi så er der også lethed og glæde med rigtig mange forskellige ting. Ja, Altså, ja, det er det. Men der er også den der, at hvis man begynder vælge den der altså energi, som er let til dig, ikke? Altså, du begynder ligesom vælge det konstant. Så du begynder at se meget interessant måde mange de der energier, som ikke svarer til den der, er ikke relevant til dig mere, ikke også? Du Nå. begynder bare, og så jeg elsker den der dans, når du går efter den der, hvad er let til dig, ikke også? Altså du bare vælger den der vej, og lige meget, altså det kan være også meget sådan noget, ligesom en solsort, ikke også? Jo, fordi også glæde er også, i den her verden er glæde ikke værdsat. Altså, der bliver du... Altså, Is heller ikke. Nej, heller ikke. Men noget af det, som jeg sådan har sagt igennem tiden, det er sådan, at folk synes lidt, at jeg er en jubelidiot, at jeg ikke tager det seriøst. Og faktisk er det ikke fordi, at jeg ikke kan fange, men der er blevet rigtig, rigtig mange ting, som den seriøsitet, som jeg troede, man skulle leve, som handlede om, at du at se problemer i alting, og være på forkant med at bekymre mig, og Jo, men det er bare menneskeskabt, det er også næsten alt det, som er bekymringer, og som man skal ligesom være bekymret over, eller passe på, og bla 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 bla. Så det meste, det er bare sådan nogle bedømmelser siger, at man skal gøre sådan, og det er det sandhed til dig eller ej. Så det er jo... Det er i hvert fald ikke det, der kan gøre, at jeg kan blive min lethed. Og jeg kigger tit på børn. Yngre børn er super gode til at være i deres lethed, indtil det er, de køber ind i den her seriøsitet, som nogen har bestemt er bedre end. Og så det der med at være med is, og så det at have joy med, det er så vigtigt for mig at være i så stor lethed og glæde, fis og ballade, eller hvad det er, sådan, og skabe hele det rum for mig selv hele tiden. Fordi så kan det andet ligesom... Og du kan se, hvor forskellige kan de børn være i dag, ikke også? Og altså million forskellige måder, men du kan se den igennem, at den er glade og let til, og bare og hvor hurtigt. Og det har det her Ease, Joy and Glory også været med til at ændre i mig over tid, når jeg sådan kigger tilbage på det. Så den bliver mere og mere sådan værdifuld, den enormt værdifuld, altså sætningen både ramsen eller hvad, men det giver så meget værdi for mig, at berige mig selv på den måde. Så jeg ikke, mister mig selv.
Altså fordi Ja. det går ud. Og det er jo, altså, hallo, mennesker på jorden. Men mere East Joy and Glory. Jeps, absolut. Ja. Absolut. Ja. Og ja, var det nogle vi har jo nogle ting, som kommer ind i juni måned, så fra mandag vi har faktisk et mega dejlig energitræk Ja, på for penge. lethed med penge. I 5 dage. Yes. Yes. Og så er det nogle barsklasser, så du har, ikke også? Det er juli, men der Okay. er den 17. juni er der om kognitiv dissonans. En Zoom. Yes, og jeg har 2 kropsprocesklasser 22. juni. Ja, og jeg inviterer sammen med Mia. Det samme dag, som du har de der kropsprocesser, er det faktisk Being You Day. Og så dagen live fra Mexico sent om aftenen, men så vi hygger og bytter og fra klokken 2 i Kastrup, ikke også? Og så, og så i juli, og så er din barsklasse. Og jeg er på ferie i juli, og så vi ser igen, august måned, eller slutningen af juli med nogle dejlige ting. Jeg vil det ikke, men vi kan godt kigge jo, måske det kommer nogle online ting også. Ja. Hvem vil det? Hvad ellers muligt? All of life comes to me with East Joy and Glory. Præcis. Yep. Men vi ses, og tak for en dejlig snak, Pernilla. Ja, selv tak. Tak. Hej hej.